Jeg sidder jo egentlig her med Kiki, som er en schæferhund, schæfervalp. Hun er 5,5 måneder gammel, og hun er kørt op med noget pind og bold og noget trampolin, hvor børnene de hopper og springer og danser. Hun hopper også selv på trampolinen, og det kan jo se festligt ud. Og det kan også være godt nok, at hun selv hopper på trampolinen omkring alle de her ting. Men det vi er i gang med nu, det er at etablere, der ligger to hunde herhenne, og der ligger Ibi derhenne. Og så er der Kiki, hun ligger her og slapper af og tager det roligt. Det vi er ved at etablere, det er, at det kan altså godt betale sig egentlig bare at være sammen med mig og gå og lave alle de her ting. Også selvom vi sætter de andre hunde i gang her på et tidspunkt. Det kan godt være, hun kigger efter dem. Det må hun også gerne. Hun bare ikke trække hen til dem. Selvfølgelig må hun gerne kigge, fordi det jeg gerne vil opnå med det, det er, at når hun så kigger tilbage til mig, så får hun en godbid. Så det vil sige, at det kan altså bedre betale sig at kigge hen til mig og så få en godbid. Så begynder hun at få et billede af, at når hun ser en anden hund, hvis jeg så kigger på min mor eller far, så får jeg en godbid, og det kan altså betale sig. Vi kan se, nu ligger hun og kigger på de to, og så før der kigger hun på Ibi. Og hvis hun så kigger op på mig nu her, så tager jeg jo selvfølgelig, og så giver jeg hende en godbid. Ikke? Så det skal jeg nok holde øje med samtidig med, at jeg snakker med jer. Så det er en af dem. En anden ting er, at hvis man har små børn derhjemme, som de har her med Kiki, der hopper trampolin, så kan man sige, jamen hvad er det, vi skal træne der? Der skal vi træne Kiki nøjagtigt i det samme, som vi gør nu. Snor på, og husk nu altid at træne din hund i snor på, når du træner nye ting. Det er regel nummer 5. Sådan er det. Der kigger hun. Bang, så får hun en. Ikke noget med dygtig, ikke noget med alt muligt andet. Bare et klik, og så får hun den. Surprise, surprise. Du kiggede på mig, så får du en godbid. Så det er altså den måde, vi gør det på. Tilbage til trampolinen. Hen og stå med Kiki i snor, lige så stille og roligt, som hun kan nu. Lad børnene gå op. Lad dem hoppe. Lad dem lade være at tage kontakt til hende. De skal simpelthen ikke kontakte hende og sige, åh, Kiki, skal du med op og alt muligt andet? Nej, for det er jo ikke det, du vil have på den lange bane, for så får du en hund, der hopper og springer og danser. Og det er ikke det, du vil. Vi skal snakke om roen, vi skal træne roen, det skal kunne betale sig. Alt det, som de laver fra de 8 uger og frem i hele valpeperioden, som egentlig går op til, når de kommer i løb, hvis man er en pige, det samme alder, 8-10 måneder, når man er en dreng, det er det også med en pige. Alt det, det tager de med ind i voksenlivet, og der skifter de altså fra valp, fra den ene dag til den anden, og bliver en ung hund, sådan rigtig for alvor. Så kan de ikke trække det der valpekort mere. Så vi vil gerne have ro på, og det gør vi jo egentlig nu her. Hun gør det jo egentlig rimelig godt, når man tænker på, at det er, at det er ikke særlig længe siden, hun har leget pind og bold. Men jeg vil egentlig gerne lige gå en lille tur med hende, her i haven. Jeg rejser mig op, og så vi kan se, så træder jeg her på snoren. Når jeg så tager snoren i den anden ende her, det vil sige, så sender jeg ikke nogen signaler ned i. Kan I se det? Jeg sender ikke nogen signaler ned i hunden med det her. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Det er derfor et lille trick til, når man tager den op. Ikke? Så kan jeg flytte foden, og så kan jeg nu sige, uden at gøre det i snoren, sige, Kiki, kom. Sådan. Sæt. Kiki. Sæt. Sådan der. Så er det ikke snoren, jeg har gjort det i, men inde i hovedet på Kiki. Ikke? Kiki. Fik hun en bare for at hedde Kiki. Nu bærer jeg hende om. Nu går jeg forbi de her to hunde her. Men jeg går egentlig væk fra hende. Så det jeg gør, det er igen, jeg går væk fra hende og siger, Kiki, kom plads. Det gør hun lige så stille og roligt. Hun får en godbid for at gå forbi den. Jeg går igen herhen. Jeg går væk. Alene der, hun følger med, får hun en godbid for. Så venter jeg, går forbi de her hunde. Bang. Så giver han en godbid. Så det kan altså betale sig at gå forbi hunden. Det skal vi bruge, når vi går ud på vejen. Kom. Det skal vi bruge, når vi går ud på vejen. Sådan, så det faktisk kan betale sig at møde en anden hund. Lad være at hilse på den. Men egentlig bare følge min mor og far og gå videre. Så får man altså godbiden for at gå forbi hunden. Og det er det, det ligesom handler om. Kom. Kiki. Sådan der. Det var godt tøs. Så alt det her basis, det skal selvfølgelig være på plads. Så har du ikke din basis på plads. Sæt skal han. Bliv. Har du ikke din basis på plads. Bliv. Så kommer du altså heller ikke nogen vej med de andre ting. Så hopper og springer og danser din hund. Basis for mig er ro på. Det er ikke altid sæt, stå og dæk. Prøv at det er overhovedet ikke vigtigt at sidde, stå og dække. Altså selve øvelsen. Kommandoen sæt, stå og dæk. Det kan vi ikke lære hunden. Det kunne den, da den blev født. Så det er altså en egenskab, den kan. Vi kan vise den, at det er behændigt at sidde, stå og dække i nogle bestemte situationer, og ikke andet. Nu kan jeg se, nu kigger hun lige hen, fordi Smilla, hun lige rejser og kom en meters penge tættere herpå. Men hun bliver alligevel siddende. Hun rejser lige så, skal jeg gå derhen? Nej, det skal jeg ikke, sagde hun. Og så kigger hun op på mig og siger, det er noget med en anden hund.
hvis jeg ser den, så kan det betale sig for mig at få en godbid. Og igen, så kan vi prøve nu her. De er faktisk rigtig tætte på nu her. De er lidt for tætte, de to hunde herovre, de to små. Men jeg prøver alligevel ligesom at sige, Kiki, kom. Kiki, kom. Sådan der. I kunne se, Sepp han vendte lige ryggen til for at vise dæmpende signaler og klar til at smutte væk, hvis du egentlig lige kom hen til mig. Ikke? Sådan der. Nu fik hun en godbid, simpelthen for at gå igennem. For at gå igennem de to hunde der. Og det er jo egentlig meget godt klaret, man tænker på, at hun kun er 5,5 måneder gammel. Men det her, det handler simpelthen om. Kom igen. Kom. Kom. Sid. Og bliv. Det her, det handler om, at vi arbejder med ro på. Og ja, der er stimuli på, men vi har også gået og trænet med hende, så det er, at hun har. Det er jo ikke første gang, hun ser det her hunde. Eller nogle andre hunde. Vi har trænet med 7-8 forskellige slags hunde. Nu er det bare de her tre, der lige er ude nu. Kan du se, der lagde hun hoften ned. Og nu kom den lige op på plads igen. Men fordi hun lagde hoften ned, ville jeg gerne have givet hende en godbid. Det, jeg gjorde forkert, og det, jeg ikke gjorde helt rigtigt, det var, at jeg nåede ikke. Det, jeg gerne ville, det ville have gjort sådan der. Altså smidt ned imellem benene på hende, for hun ikke skal tage hovedet opad. At det kan altså betale sig der igen. Og ligge dernede og slappe af og tage det roligt. Og lur mig, hvis vi bliver siddende her, så på et tidspunkt, hvis det er, jeg ikke tager kontakt til hende, så lægger hun hoften ned. Ja, det gjorde hun så allerede nu. Og det er jo fint. Det vil jeg også gerne lige belønne hende for. Så lægger bare godbiden ned igen. At den position, fordi at ligge ned og ligge med hoften, det er to meget forskellige ting. Og hun sidder ikke og halser, altså sådan stresset, så er det egentlig også meget godt. Hun rejser sig op, fordi hun er en valp, og hun er jo ikke så godt trænet, er hun jo heller ikke endnu. Men hun er meget nysgerrig på, hey, hvad er det hele, ikke? Kom, skat, sæt. Og det er jo ikke, fordi hun ikke må se ting. Det må hun gerne. De skal jo opleve hele verden. Jeg plejer jo at sige, at vi skal hele verden rundt, inden de bliver 4 måneder. Det kan vi ikke nå. Men hvis vi gør det, så får du bare verdens fedeste hund på den lange bane. Så har du 10, 12, 15 år, alt efter hvor gammel din hund bliver. Fede år med din hund. Så nu er jeg også bare ved at etablere hernede, at hun får dem dernede. Så det er altså ikke hele tiden fra hånden af. Det kan godt betale sig bare at ligge der. Hun kigger på min hånd, men i og med, at hun gør det, er det også der, at vi kan vise en hel masse tegnsprog. Og det er rigtig vigtigt. Så dem skal vi bruge fremadrettet omkring alle de her ting. Så nu vil jeg lege i gåseøjne lidt med hende. Det vil sige ikke noget med fuld knald på og alt muligt. Fordi den energi kan hun slet ikke. Hvis jeg begynder at skrue op for min energi, så kører og hopper og danser hun. Sådan er det. Fordi hun ikke har lært andet. Så den energi kan jeg ikke nå at putte ind i hende endnu. Men den skruer jeg lige så stille og roligt op for, jo længere hen vi kommer omkring alt det her. Så god træning til jer andre derude. Det her er altså nogle gode øvelser, som I også kan lave med jeres hunde. Hvis altså I har nogle gode figuranthunde, som I kan finde ude på Facebook. Altså nogle hunde som vores, som egentlig godt kan det samme som vores hunde. Ikke? Så god arbejdslyst til jer andre. Så træner vi lidt videre. Kom. Kom.